Hej og velkommen til min YouTube-kanal. Jeg har været stille i seneste tid, men der var lige nogle ting, jeg skulle igennem. Og det er jeg begyndt at komme igennem nu, og dejligt. Og jeg prøver lige at lave min tredje video. 3 gange eller måske åbenbart. Men ja, pyt. Det min video skal indeholde nu i forhold til før omkring min tid af misbrug og you name it. Og det er ikke det, der følger med. Og hvad jeg har været i, som er ikke det store samtalesemne denne gang. Og selvfølgelig nævner jeg altså nogle videoer, fordi at det er nogle af dem er åbenbart lidt sværere end som så. Selvfølgelig er der kommet lidt over det, men det har været meget traumatiserende for mig. Så det kommer nok til at tage noget tid, før det sådan endelig er helt væk. Ikke helt væk, men sådan meget ikke eksisterende. Så det ikke, så jeg ikke bliver ked af det, hvis jeg ser den i fjernsynet, som for eksempel nogle dokumentarer eller nogle serier eller andet, hvor det er noget med manipulationer og udnyttelse og alt det, you name it. Og angsten for nogle mennesker, som man tror, man bliver fundet, og det gør man ikke, men man har angsten i sig, fordi man har gennemgået nogle ting, som er meget svært. Og det vil jeg lige sige, for mit vedkommende har det været enormt svært. Jeg kunne snakke om en vej. Og jeg blev lært, at vi er forskellige mennesker, og med de forskellige mennesker vi er, så er der nogen, der er gjort af lidt mere hårde stof, hvor det handler om, at man er lidt mere en tough cookie. Man kan komme igennem hvad som helst. Lige det her, det har knækket mig fuldstændig. Så jeg skal lige samle mig selv op, og selvfølgelig, ja, det kommer desværre lidt mod øjne, der måske ikke svært, men der er bare nogle ting, der er lidt svære at komme igennem. Det her, det har været enormt svært for mig. Men jeg skal se det som, at jeg aldrig skal tilbage til at få til min eks, som jeg ikke giver så meget taletid mere. Og de mennesker, jeg var plantet hos, de kommer heller ikke i fokus mere. Men jeg kommer til at nævne, for eksempel hvis jeg har sovet dårligt, eller hvor det kommer en gang imellem. Så især når man har haft meget her i forrige weekend, omkring med, når man jeg har set et eller andet, og det var lidt sværere. Men ja. Men nok om det. De videoer, der skal handle om nu her, det handler om min sundhed, min træning og min sunde mad, og mine kreativiteter, og hvad var det nu, det var? Ja, og så udenfor også, med at min go-to udenfor, så jeg kommer til at lave en video udenfor i naturen, ind til min YouTube, og det bliver rigtig godt.
synes jeg selv i hvert fald. Og nu må jeg jo ikke lave videoer op i der, hvor jeg træner, fordi der kommer mennesker, og der kommer en del mennesker, lige meget hvornår man er deroppe. Så jeg respekterer andre, som de også respekterer mig. Så jeg respekterer med, at jeg ikke laver video deroppe, selvom jeg enormt gerne vil. Men så er det. Så må jeg lave nogle videoer i naturen, for det kommer ikke mennesker på samme måde som op i træningscenteret. Så det kommer jeg til at lave videoer udenfor, og det bliver godt, for nu går det en meget lysetid med, og det bliver godt. Nogle gode videoer, som indeholder noget rigtig godt. Og undskyld. Der er lidt i min hals. Jeg tror, det er min allergi. Sorry. Så, men jo, og de ting, jeg har nævnt, som kommer til at indeholde, kommer måske nok også til at indeholde noget min gaming, min PS5. Det er noget nyt noget. Men det kommer nok til senere om aftenen, fordi ja, hvor det er lidt mørkere. Det er ikke så det der med at skulle se det i dagslys. Det er ikke altid lidt godt. Så det går ind og forstyrrer, når man sidder og spiller. Så det bliver om aftenen. Så det kommer også lidt til at vise på et eller andet tidspunkt. Og de ting, jeg vil med min dagligdag, bortset fra, når jeg ikke er på arbejde, hvor jeg også er kreativ. Det er bare dejligt. Så lige nu arbejder jeg 2 dage om ugen, og det er rigtig godt. Og efter sommerferien stiger en dag, så det glæder mig til. Så jo, det skal nok blive godt. Undskyld. Jo, så det min video kommer til at have fokus på lige nu. Så nu er jeg kommet lidt mere i mig selv. Få styr på min psyke. Få styr på mig. Ja. Så der er bare kommet styr på rigtig mange ting. Så det er dejligt. Jeg har fundet noget mere fred i mig selv. Og hvad jeg kan gøre bedre. Og hvad jeg kan tage ind. Ja, jeg kalder lidt ord, I må lige bære over med mig, fordi det er et stykke tid siden. Så, men det er i hvert fald det. Nu mistede jeg lidt fokus, hvad jeg skulle sige. Ja. Ej, det er faktisk lidt træls, når man kan vel sige noget, men man så fuldstændig helt, hvad var det, man skulle sige? Og nu mistede jeg den der, hvad var det, man skulle sige? Så, ja. Ej, det er faktisk træls det her. Nå, pyt, jeg skal ikke stresse mig selv. Jeg skal bare sige pyt, det kommer nok, når det kommer. Så må det komme med i en anden video. Hvis det er relevant, så kommer det selvfølgelig med. Hvis det ikke bare er sådan noget ordkløveri. Så, men jo. Jo, og, så det handler min video om, det jeg har nævnt. Og omkring med min, lige nu har jeg ikke makeup på, men normalt har jeg makeup på, og det gør mig glad. Men
skal gøre de ting, som gør en glad. Så det gør jeg. Og musik og podcast, og indimellem noget lydbog. Så jo, det er det, de gode ting med at lytte til. Det gør mig glad. Andre ting i livet gør mig også glade. Det er rigtigt. Så, men jeg sætter lidt mere fokus på med de ting, der gør mig glade, end før. Fordi før, der hang jeg lige det der med, med alt det, jeg har været i. Det har været alt for meget fokus, men det var ikke det. Men pyt med det. Det har været lidt i fokus, fordi det var svært for mig at ligesom at kunne komme igennem det. Og det var den måde, jeg bedst kunne komme igennem det, for ligesom at snakke det ihjel. Og nu er det så det, jeg har snakket det ihjel. Så nu det er det meget sådan, det handler om, det er om de gode ting her i livet, og som jeg har haft det mange gange nu. Så jo. Men det var alt for nu. Og tak fordi I lyttede med og ser med. Og næste gang jeg laver en video, det bliver nok udenfor. I det gode vejr. Nu er der ikke sommer, så nu står man lidt som halv orkan. Og det gider jeg ikke at lave videoer ude i. Fordi så kan jeg ikke høre mig ordentligt. Og det er det, du er dat. Så. Men have en rigtig god aften derude. Vi snakkes ved, og vi ses ved. Hej hej.